God aften. Så er vi klar igen i dag til en lille time her. Jeg har glædet mig rigtig meget til at være her igen i aften sammen med jer. Og tak fordi, at I har lyst til at møde op og tilbringe endnu en times tid sammen med mig og dedikere den til at gå i gang med at bygge frihed i jeres forretning og jeres liv. Så i dag er det jo netop, at vi skal tale om, hvordan I ombygger jeres arbejdsliv, sådan at det ikke stjæler jeres liv og jeres frihed, men faktisk begynder at give jer jeres liv og jeres frihed tilbage. Og det, der er så sjovt ved det her, eller spændende ved det her, det er, at det, som du kommer til at lære i dag, det faktisk er noget, ligesom jeg sagde i går, at den her Mastering Building Freedom proces her, den ikke bare kan bruges i business, den kan også bruges på livet generelt. Så er det faktisk sådan, at hvis du gerne vil have et frit liv, så er du faktisk nødt til at bygge et frihedsbaseret setup, både privat og professionelt. Du kan ikke både gå rundt og sige ja til festsange og til Moster Odas et eller andet, du ikke gider, eller et eller andet privat, og virkelig være drænet, og så virkelig være skarp i dit arbejdsliv. Det går simpelthen ikke. Det her, det handler om virkelig at fokusere al din energi på at få skabt, ja, dybest set både det arbejdsliv og det liv, du gerne vil have, fordi det er jo sådan, at du er et helt menneske. Du kan jo ikke sådan sige, nu er du amputeret, nu er du kun arbejder, nu er du kun fritid. Sådan fungerer livet jo ikke rigtigt. Så resoner det med jer derude. Skriv lige ja eller nej, eller et eller andet i chatten. Og så vil jeg begynde at dykke lidt ned i dagens program, hvor at I gerne skulle gå herfra. I får i hvert fald en opgave, der guider jer til det til sidst, ligesom I fik i går, med en følelse af, at I allerede faktisk fra i morgen af kan begynde at få meget mere frihed på alle plan ind i jeres liv. Så hvis det lyder godt, så giv mig lige et heads up. Ja. Inden vi lige går videre, så kunne jeg godt tænke mig at lige starte med at opsummere, hvad vi snakkede om i går, fordi det har selvfølgelig også relevans for det, som vi skal lave i dag. Det var jo ligesom for grundforudsætningerne, I fik i går. I går arbejdede vi jo med det her, altså egentlig som du vil, altså vi arbejdede med din succesopskrift. Og vi snakkede om det her med, at når man gerne vil bygge frihed, så er det meget vigtigt det her med først og fremmest at definere, hvad er det, jeg vil. Fordi hvis man ikke gør det, jamen, så svarer det ligesom til, at man bare booker et fly og bare booker et hotelværelse et eller andet sted, og så ved man ikke engang, om det er samme sted. Og man tager bare afsted, og så, ja, the force be with you, Obi-Wan Kenobi. Man ved ikke rigtigt, hvad der sker. Så det, der er vigtigt, det er jo det her med, at det her med, hvordan man så gør det, at det så ligesom alt sammen har en sammenhængskraft, som understøtter det, som man gerne vil, så man både får valgt nogle taktikker, altså det er jo sådan, at rigtig mange har fokus på, hvordan får jeg kunder, og så er der en eller anden 23-årig gut, der står og siger, jeg har godt nok lige kopieret den her, eller jeg har lige lært en eller anden metode et eller andet sted fra, jeg er lidt ligesom en tømrer, jeg er blevet sluppet løs med en hammer, jeg kan faktisk ikke bygge et hus, men jeg har det her ene værktøj, og det kan du lære, og så vokser træerne ind i himlen. Og det kunne godt være, når du så dykkede ned i det, at du så fandt ud af, at det måske var noget for dig, det ham her, han nu kunne med det her værktøj, men det kunne også være, at du fandt ud af, at du skulle bryde loven, og du skulle spamme folk, og du skulle alle mulige ting, og det er slet ikke i overensstemmelse med den her frihedsopskrift, som du har lavet. Så jeg kunne godt tænke mig at starte sådan lidt the Unstuck way, fordi i Unstuck, der siger vi faktisk, at den vigtigste kompetence, man kan have i livet, det er at lære. Lære alt, hvad der går godt, og lære alt, hvad der går skidt. Og vi har sådan en tilbøjelighed til at være ligesom præget til, at vi sådan ligesom, når noget går skidt, så skal vi slå os oven i hovedet, eller vi skal et eller andet. Men hos os, der siger vi altid, at der findes ikke fejl, der findes kun feedback. Det har du sikkert også hørt før, det er sgu lidt kliché. Men ikke desto mindre, så handler det rigtig meget om, hvad vi har lært, og hvad vi lærer af tingene. Fordi hvis tingene ikke går skidt, og vi kan spørge os selv, hvad skal jeg lære af det, så er det faktisk, at vi kan komme videre. Jeg ved ikke, om du nogensinde har været ude i en eller anden svær situation ude i dit liv, hvor at du har siddet og virkelig synes, det hele var træls, har dykket ned i alt det svære. Og den dag, du så ligesom kommer ud og ser lyset, så er det fordi, at hvad? Så er det fordi, at du begynder at tage læringen af det, som rent faktisk er sket.
vil jeg gætte på. Er nogen af jer, der kender den følelse? Der er i hvert fald en her, der skriver, jeg er fuldstændig enig i forhold til læring. Og det gælder altså også i ens forretning, og det kan være rigtig svært. Og det er også noget af det, som vi kommer til at snakke om i dag, det er, hvad er det egentlig for en tilstand, som vi kan skabe frihed fra? Fordi det er i hvert fald ikke den der tilstand. Det kommer vi tilbage til. Men hvis I nu skulle ligesom skrive 2 ord om, hvad I har lært siden i går, hvad kunne det så være? Smid gerne lige en kommentar i chatten her. Hvad har du egentlig lært? Hvad har du lært? Hvad har du for eksempel lært ved at lave den øvelse, som du fik i går? Hvad har du lært? Altså det er jo egentlig spørgsmålet, fordi det er jo egentlig det, som du tager med dig videre fra i går. Hvis der er nogle spørgsmål til opgaven, må I selvfølgelig også gerne stille dem, men måske bedre, at I så skriver dem til mig på mail onstok@onstok.dk, så kan jeg bedre svare jer enkeltvis. Der er i hvert fald en her, der skriver, det hun har lært, det er fokus på ens formål. Ja. Andre, der har lært noget. Vi kan også, okay, så den der skriver strategi, og at identificere alt det, jeg er så færdig med. Yes! Var det ikke en fed ting, Regitze? Var det en fed ting at identificere det, du er færdig med? Ja, så er der flere, der kommer her. Min glød og essens er vigtig i forhold til vejen frem. Helt 100, Heidi. Og hvad jeg ønsker, og hvad jeg ikke vil mere, er der en, der skriver her. Og jeg har lært at tænke mere i samme spor med hensyn til, hvad jeg egentlig vil. Hvordan min hverdag skal se ud. Definere min unikhed. At jeg skal op i helikopteren og sætte standarden for mit liv. Jeg skal tænke stort. At burde holde sig til sin plan regel. Ja. Stille mere skarp på, hvad jeg vil undgå. Men også, hvad jeg vil tillade. Jeg har glemt mig selv på min rejse som selvstændig. Ja, det er desværre en erkendelse, som rigtig mange sidder med. Men Jakob, det er jo ikke for sent. Okay, fedt. Der er rigtig, rigtig mange, som skriver herude i chatten, og det kan I jo følge med i. Kan være mig selv, og ikke behøver at være på, eller ikke behøver at gå med på alt. Ja, lige præcis. Brug mere opmærksomhed og tid til at definere, hvad jeg virkelig ønsker. Yes. Og mærke efter, hvad der er vigtigt. Ja. Og det er jo det igen, det der med, hvis vi gerne vil have frihed i vores liv, så er det sindssygt vigtigt, at vi hele tiden, og det er jeg rigtig, rigtig, rigtig glad og rigtig taknemmelig for, at det har I taget godt imod. Og fordi min store mission, som jeg sagde, tror jeg i går også, det har jo aldrig været det her med business. Jeg er bare skide god til det. Jeg er skide god til at lære andre at tjene penge. Jeg er også skide god til at gøre det selv. Og jeg er god til strategi og det her. Men egentlig, så har mit formål altid været, at jeg gerne vil ud og hjælpe nogle mennesker med at blive frie i deres liv. Både hvordan de arbejder og hvordan de lever. Og jeg synes, det er så træls, der er så mange mennesker, der nøjes. Fordi vi er skolet i den her kødhakker samfund. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender den her Pink Floyd sang, hvor man ser den her video med, hvor man kommer igennem kødhakkerne. Så sådan synes jeg jo rigtig meget, det er. Og jeg synes, det er rigtig træls, fordi prøv at forestille jer, hvis vi alle sammen var frie, og at vi ikke blev puttet i alle de her kasser, og vi alle sammen styrede efter, hvad er det egentlig, jeg gerne vil, og som vi skal snakke om i morgen, kommer vi også til at snakke om noget med, hvad er det egentlig, jeg gerne vil bidrage med, og hvad er det egentlig, jeg er særlig god til. Og det er måske også, det er meget relevant i forhold til, hvis man gerne vil give konkurrenterne baghjul, og hvis man gerne vil have sine kunder nemmere, men det er også meget relevant i forhold til, hvis man sidder et sted, og man ikke rigtig ved, hvad er det egentlig, jeg skal sælge, så i morgen, det bliver en øjenåbner, det lover jeg. Fordi der kommer vi ned i det her med, at du er din niche, og rigtig mange differentierer sig jo på, hvad tror jeg andre, altså det der med at sidde rundt ud i andre, men der hvor du egentlig er unik, det er jo når du er dig selv, og du virkelig står i din autenticitet. Så det er i hvert fald noget af det, som vi kommer ind på i morgen. Men jeg er rigtig glad for, at I har taget imod det. Jeg håber også, at der er nogen af jer, der kan se, at det her det er også, det er jo noget, der ikke bare strækker sig ind i arbejdslivet, det strækker sig faktisk ind i hele den her livsstil, vi gerne vil have. Og det, der er så vigtigt for mig at formidle, det er jo, at det er jo egentlig bare, at vi finder ud af, hvad vi gerne vil. Fordi så kan vi jo bygge en strategi, der gør, at vi kommer derhen. Og det er jo noget af det, vi skal snakke om i dag. Fordi når vi sætter os nogle mål, så er der faktisk ikke så mange muligheder. Hvorimod, når vi bare styrer rundt her, og GPS'en den hele tiden skriger beregner en ny rute, så er der eddermame med mange muligheder. Ikke? Så det er jo det. Og det er jo også derfor, at jeg kommer ikke til at give dig en kopier min strategi. Jeg giver dig en proces, hvor du ligesom så kan lave din egen strategi
I OnStock, der laver vi strategier sammen med vores kunder. Vi giver dem ikke en strategi, og vi siger ikke, nu skal du gøre sådan og sådan og sådan, fordi det igen, altså hvad er rigtigt for dig, og hvad understøtter det, som du gerne vil. Vi kan hjælpe med alt det her, men vi kan egentlig ikke definere, hvad er det, som egentlig ringer ind hos dig, hvad er det, der giver din frihed. Så det er faktisk op til den enkelte, og det gør jo også, at vores kunder, de lærer noget, som er almengyldigt, som kan bruges resten af livet, som ikke går af mode, når teknikken skifter, som det jo gør hele tiden, eller der sker et eller andet med sociale medier, der gør, at man lige pludselig mister alt eller et eller andet. Så det er jo det er rigtig fedt. Men det er også sådan lidt træls, fordi at man skal jo så lige pludselig selv til virkelig at tage ansvar, og virkelig, gud, jamen skal jeg selv bestemme. Og nogle gange så er det bare fedt, der er nogen, der siger, hop til højre, hop til venstre. Og det kan vi sagtens give nogle bud på, men dybest set, så er det jo den enkelte, der skal ligesom mærke ind i, at det her, det er det, der er rigtigt for mig. Så den vil jeg også gerne have, at du sidder med, at det her, det er ikke sådan noget med, at du skal puttes ned i en kasse. Du skal faktisk skabe din egen. Okay. Ja. Så inden vi går lidt mere ned i at snakke om, hvordan man bygger, så vil jeg også gerne snakke lidt om, hvor man ikke kan bygge fra. Er der nogen af jer, der har et gæt på det? Hvor kan man ikke bygge fra? Ja. Så der, hvor man ikke kan bygge fra. Igen, så er vi sådan som samfund koordineret til, at vi skal være rigtige, og vi skal forkerte. Men der, hvor man ikke kan bygge fra, det er, når man går rundt med ondt i maven. Det er, når man har uro. Det er, når man som knokleri, er der en, der skriver her, og har travlt. For at have travlt. Er der andre begrænsninger? Det vil sige, så er det som jeg gerne vil snakke om her, det er den her angsttilstand, som jeg oplever, at rigtig, rigtig mange, der knokler, egentlig går rundt med i deres krop. Og det er jo sådan noget, ja, mistrivsel og kriser. Det er jo sådan noget, hvor at på en eller anden måde, så fordi vi er ligesom konditioneret i samfundet, med at vi skal præstere, og vi skal opnå, og vi skal gøre, så bliver det tit den her følelse af, at jeg er ikke nok, det er ikke nok det, jeg gør, det er ikke, altså alle de her ting, og det er jo, hvad kan man sige, hæmmende, altså det er jo utrolig svært, hvad kan man sige, at komme det her til livs. Er der nogen af jer, der kender følelsen af at være utålmodig? Er der nogen af jer, der er utålmodige? Brandslukning, ja. Er der nogen af jer, der kender den her følelse af utålmodighed? Negative tanker? Ja. Og så vil jeg altså sige rigtig meget utålmodighed. Og det der er med alt det her, det er jo, at når vi sidder der, hvad sker der så med os? Ja, quick fix. når vi sidder der, ikke, så er det sådan ligesom vores ligesom vision, vores vision, det bliver ligesom sådan indskrænket. Vi kommer til at se sådan meget, meget snævert. Og det er også der, hvor vi meget, meget nemt hopper på alt, hvad vi ser på Facebook, der har puls. Wow, det ser spændende ud, det kan lige redde mig i dag, det kan lige redde mig i morgen. Alle de her ting, som ikke har nogen som helst sammenhængskraft, og som ikke bringer os derhen. Og der er rigtig mange, som sidder med den her sådan konstante indre stress, indre følelse af et eller andet. Og når vi sidder med den følelse, så kan vi altså faktisk ikke rigtig skabe noget. Og jeg vil gerne give jer sådan lidt et indspark til, hvordan man egentlig kan komme af med alt det der hudlighed der. Jeg overspringshandlinger, det er heller ikke skide godt, Michael. Men jeg vil godt give jer sådan lidt et indspark til, så sådan rigtig mange af os, vi sætter os et mål. Og det her mål, det er herude. Og så vågner vi op hver dag, og så har vi har en startliste, en start her. Og så rigtig mange af os, vi vågner op hver dag, og når vi så vågner op, så har vi, og jeg ved ikke om der er nogen af jer, der kender den her følelse af, at man vågner, og så har man nået noget en dag, og så har man faktisk nået hertil.
Og så tænker man, jeg nåede ikke alle de her andre ting, så det vil sige, jeg er faktisk ikke i mål. Jeg er faktisk stadigvæk ikke i mål. Er der nogen af jer, der kender den her følelse af utålmodighed over ikke at være nået målet? Der er også en, der skriver ofte utålmodig, fordi jeg ved, at jeg kan løse opgaverne hurtigere end mine medarbejdere, når vi har travlt i mit firma. Ja, det er rigtig godt. Der har jeg en rigtig god historie til dig. Ja. Er der nogen af jer, der kender den her følelse af, at I ligesom føler, at det der mål, I har sat, det er bare sådan et mål, som I aldrig rigtig når? Og altså rigtig mange, som jeg har mødt på min vej igennem de her 12 år i OnStock af kunder, som jeg har arbejdet med, de har faktisk ikke følt, at de er noget særligt. De har faktisk heller ikke følt sig sådan, at de var dygtige. De har faktisk heller ikke følt, at det, de gjorde, var godt nok eller nok. Og tit og ofte, så er det jo fordi, at man hele tiden går rundt og måler sig op på, jamen, jeg er der jo ikke. Altså, jeg er der jo ikke, så er det jo ikke godt nok. Jeg har jo ikke fået 12, så er det jo ikke godt nok. Jeg har jo ikke bestået, så er det jo ikke godt nok. Ja. Og det, som jeg vil sige her, det er, at det er rigtig, rigtig vigtigt at lige få de her brikker på plads i forhold til, hvordan man egentlig måler sin succes. Fordi i vores samfund, der er vi skolet til, at vi skal nå målet, og så er vi en succes, og så kan vi få en karakter. Men det, som egentlig kan gøre, at vi slipper den der uro, den der trælse tilstand i kroppen, det er egentlig faktisk det her med at begynde at måle vores succes, ikke imod målet, fordi målet, det er sådan et mål, og det flytter sig hele tiden. Det svarer faktisk til at stå ude på en mark og kigge ud på horisonten, og så tænke, når bare jeg når hen i horisonten, så er jeg glad. Hvor mange af jer tror nogensinde, at vi kunne nå horisonten? Ikke rigtig vel. Men hvis vi i stedet for hver dag vender os til på den her rejse og sige, jamen nu har jeg faktisk flyttet mig her. Jeg har faktisk gået den her vej. Det er faktisk pissegodt, det er en succes. Og i morgen, så er jeg her. Så i stedet for at sidde og sige, nej, jeg har ikke endnu, så sige, jamen egentlig måle på, at jeg har flyttet mig herfra og hertil, og jeg har gjort de her ting, jeg har lært de her ting, jeg har flyttet mig på de her punkter, så er følelsen, altså, hvordan tror I, man oplever sig her kontra her? Så i min erfaring, så hernede, når man måler sig selv op på det, man gerne vil, og som man ikke har nået endnu, så er følelsen rigtig meget for rigtig mange, at man er sådan en lille smule en fiasko. Men heroppe, der føler man, at man er en succes. Så du kan jo selv lige prøve at skrive ned i forhold til, hvor har du egentlig flyttet dig i forhold til bare i går. Det er jo faktisk din succes, som du måler. I stedet for at sige, jeg er her ikke endnu. Ja, så siger du delmål, men jeg er faktisk ikke helt ude på delmål, Claudette. Jeg er faktisk helt nede på, hvad du rent faktisk konkret har fået gjort. Hvor du rent faktisk har flyttet dig. Altså at, jamen så nåede jeg det og det og det i dag, og jeg nåede det og det og det, og det var også fedt, så man ligesom kommer over i det der positive mindset. Og det er det, der gør, hvis man ligesom begynder at træne sig selv i det. Det er det, der gør, at man begynder egentlig at føle sig mere og mere som en succes. Og kan I gætte, hvad der sker, når man føler sig som en succes? Hvad sker der så? Kontra, når man føler sig som en fiasko. Hvad sker der så i forhold til, hvis man gerne vil bygge en frihed? Er der nogen af jer, der har nogle bud på det? Smid gerne lige en kommentar herude i chatten. Hvad tror I, der sker inden i en, når man føler sig som en succes i forhold til at nå sine mål? Ja, selv små handlinger er succes. Så bliver man en succes, ja. Og hvorfor gør man det? Det er jo fordi, at man avler den her følelse af at være en succes, og man avler faktisk også en følelse af at være mere og mere fri og positivitet, fordi man ikke hele tiden går rundt og dunker sig selv oven i hovedet. Altså, jeg har taget en beslutning, og den hedder, jeg gider ikke dunke mig selv oven i hovedet mere. Jeg gider ikke kigge på mig selv og tænke et eller andet, og hvorfor gjorde du, eller hvorfor sagde du, eller et eller andet. Det gider jeg ikke mere. Jeg kigger egentlig bare på, jamen, hvad har jeg lært siden i går? Hvor har jeg flyttet mig? Og så får jeg lyst og motivation til rent faktisk at gøre noget og flytte mig mere, frem hvis jeg sad hernede og tænkte, det er jo også bare en fiasko, det duer jo ikke alligevel, og et eller andet, og alt muligt med at tage soverne på forskud, ikke? Det er jo også det, som man gør hernede, ikke? Ja. Så det er altså virkelig det her med, og det kunne jeg godt tænke mig, at du tager med herfra, det er det der med at begynde at træne dig selv i at måle din succes op mod bare, hvor var du i går, i stedet for at sidde og sige, jamen jeg er jo ikke der endnu, jeg har jo ikke den frihed, jeg gerne vil have endnu, jeg tjener jo ikke de penge, jeg gerne vil have endnu, jeg er stadigvæk pissetravlt, mine medarbejdere er stadigvæk udulige, og bla bla bla. så ligesom prøve at kigge på de små skridt. Er det noget, I kan bruge til noget?
smid lige en kommentar, så jeg ved, om I er med mig. I må også meget gerne stille spørgsmål. Det vil være rigtig dejligt, så jeg ikke står her og føler, at jeg laver one-man show. I kan se, at jeg har fundet min Unstock-kop frem i dag. Det var faktisk en af de første ting, som jeg investerede i, da jeg blev selvstændig. Det var sådan en Unstock-kop her. Ja, der er en, der skriver ja, og helt sikkert, og heads up, og klart, og fedt. Fantastisk. Jamen, så er jeg jo glad, hvis I kan bruge det. Det er jo ligesom derfor, jeg står her. Okay, så nu skal vi til næste levende billede af en død gris, som min tysklærer plejer at sige. Og der vil jeg lige hive en model frem, der hedder The Cashflow Quadrant. Og det er altså ikke noget, jeg har fundet på. Det er en japaner, der hedder Robert T. Kiyosaki, som har lavet den her. Men jeg kan godt lide at bruge den, for jeg synes, den illustrerer rigtig godt meget om det her, som jeg snakker om med frihed. Og det er, at altså, vi bliver skolet ud i det her med at have et job. Og det, i dag kan det jo også i sig selv godt blive til frihed, hvis vi forstår at bygge den frihed. Jeg har for eksempel kunder, der har lavet koncepter, så de går ud og solgt sig selv ind som medarbejdere, i stedet for at søge jobs, og så har de fået det lige præcis, som de ville have det. Men vi er jo rigtig meget skolet, og hele vores samfund er bygget op på det her med, at vi skal være medarbejdere, vi skal hvad skal man sige, bytte vores tid for penge og alle mulige ting. Og det jeg ser, det er rigtig, rigtig mange, både når de starter eller har været i gang i rigtig mange år, det er, at de simpelthen har taget det her rigtig meget med ind i deres forretning. Og så går de godt nok ned, og så tænker de, nu har de en virksomhed. Men det der så er, det er, at de bliver så self-employed på den måde, at de bliver ligesom den her flaskehals, der ordner det hele, hvor man så kommer til at eje et job. Og det er jo så her, hvor for eksempel, at man som en historie, som jeg fik præsenteret på en strategiuddannelse, jeg har taget i London, hvor jeg mødte en fyr, som var revisor. Han fortalte om en af hans kunder, og en af hans kunder, han havde sådan et firma, hvor de byggede både, og han havde en hel stab af medarbejdere. Og de her medarbejdere, de klarede jo, altså kunderne kom ind, og så snakkede de med værkføreren, og så uddelegerede værkføreren og opgaven på det her værksted, og kunden var tilfreds. Så der fortalte han faktisk om ham her ejeren, som selvom kunden var tilfreds, så kunne han faktisk finde på, når medarbejderne var gået hjem, og dagen inden, at båden den skulle afleveres til kunden, og lave hele lortet om. Simpelthen gå ned og sige, det min medarbejder har lavet, det er ikke godt nok, så jeg laver hele lortet om. Altså, hvor meget tror I egentlig, den her fyr, han knoklede, og hvor svært tror I, det var for ham? Og det er jo lidt det, der kan være udfordringen, og det er jo det, der kendetegner en, som tænker, jamen, jeg er jo mit job, eller jeg er jo min forretning. Og det kan være rigtig godt i et stykke tid, hvis man er sig selv. Men hvis man gerne vil have frihed, så synes jeg, at så er man nødt til at hoppe skridtet et sted videre. Man er simpelthen nødt til at fyre det her medarbejder-mindset. Og så er man nødt til at begynde at komme over og tænke i, at man er forretningsejer. Og det vil sige, at man begynder at bygge et system, som arbejder for en, og ikke have, hvad kan man sige, et job i sin forretning, som man ligesom stopper med, i hvert fald, selvfølgelig starter man her, men måske stopper på sigt med at være den, som skifter olien på alle kundernes biler, eller klarer alle opgaverne. Altså, jeg kan huske en gang, jeg var på, jeg sad ude i bushen sammen med Sir Richard Branson, og noget af det, som han fortalte, det var det her med, at vi vil gerne det hele, men han fortalte historien om, faktisk lidt om det her med, at hvad der egentlig gjorde, at han havde fået så meget succes, og egentlig også meget frihed. Han har meget, meget frihed, også mere end man sådan tænker. Men det er det her med, at han har jo ikke, selvom han for eksempel havde, Virgin Airlines, så har han jo ret hurtigt, altså det har han gjort med alle hans selskaber, fundet en, der kunne erstatte ham. Og så har han jo fundet nogen, som han kunne hyre ind til faktisk at bygge virksomheden.
Så han har jo aldrig været den, for eksempel i Virgin Airlines, der både har fløjet flyet og tjekket passagererne ind, eller læsset bagagen, eller betjent kunderne med kaffe undervejs, eller et eller andet. Og det synes jeg faktisk, der var noget rigtig godt ud i. Så man er på en eller anden måde nødt til at sigte hen mod at få bygget noget, hvor man egentlig kan lidt mere eller mindre fyre sig selv. Og det handler jo om at bygge smart, i stedet for at igen, så er vi tilbage til sammenhængskraften. Vi er tilbage til det her med at når vi gør noget, så skal der i forhold til det her jo være sammenhængskraft i forhold til, hvad er det, som vi gerne vil. Så hvis man gerne vil have et frit liv, så kan man altså ikke, medmindre man bygger et skide godt AI-team, så kan man altså ikke være den, som ejer et job. Og det der også er hernede, det er, at det kan jo være rigtig fedt, og for nogen er det egentlig det, som de gerne vil. Men hvis man gerne vil, hvad kan man sige, være en, som altså måske bygger noget op, som man engang kan sælge, så man ikke har, så man også har et eller andet pensionshalløj, eller et eller andet, man kan cashe ind på, og ikke bare har bygget tingene op forgæves. Så der er altså en ret god idé at begynde at tænke i at være systemer. Man kan jo sagtens være et sted sådan lidt in between det her. Og det er heller ikke sikkert, at man nogensinde kommer herover, men jeg vil anbefale, at man begynder at tænke i det her, fordi det er det der med at bygge systemer og bygge infrastruktur i sin forretning, det er det, der gør, at man på sigt egentlig kan, hvad kan man sige, have ikke en selvledende, men en selvkørende forretning. Og det kan man jo gøre, altså man kan gøre det på mange måder. Men så er principperne i at bygge, nu skal jeg lige finde en rigtig slide, hvad jeg har lavet. Så jeg har sådan 3 principper i forhold til at bygge, som jeg gerne vil dele med jer. Og det er jo klart, at der er jo meget, meget mere i det her. Men nu får I ligesom det, som jeg tænker kan sætte jer i gang, og kan sætte tankerne i gang hos jer. Så det er sådan, igen, altså vi har en team til at snakke om det her, så det er sådan lidt, nu prøver jeg ligesom at sætte scenen, og prøve at sætte jer lidt i gang, og hvis I så har brug for mere, så må I jo række ud og booke en samtale, og så kan vi jo se, om jeg eventuelt skal hjælpe jer videre. Men de 3 ting, som jeg gerne vil tale om det her med, når man bygger, og det er jo også baseret på min 26 års erfaring med strategi og ledelse, men især også med mine 12 år inde i det her åndsstok, fordi jeg har ved Gud også bygget om mange gange og lært af rigtig mange ting. Altså i starten, der startede jeg jo for eksempel ud også i den her virksomhed med at have et forløb, med, hvor jeg egentlig også dengang havde moduler. Det har jeg ikke i dag. Nu skal jeg prøve at vise lidt senere, hvordan jeg har bygget det op. Men dengang havde jeg moduler, og så havde jeg jo indtalt forskellige videoer. Jeg havde også et team med teammedlemmer. Og det, som jeg godt vil illustrere her, det er, hvor meget spildt arbejde man kan få ud af ikke at tænke sig ordentligt om. Så på de her videoer, der var det så for eksempel hun hed Nana. Så når hun havde indtalt undervisningsmateriale, så startede hun med at sige, hej, det er Nana. Og så gik der ikke så lang tid, eller der gik noget tid, så stoppede Nana. Så nu havde jeg ligesom en masse undervisningsvideoer, der startede med, hej, det er Nana. Kan I se det? Det var ikke skide smart. Jeg havde også undervisningsvideoer, hvor der stod, hvor vi sagde, velkommen til modul 1. Det gør også, at den undervisningsvideo, den vil ikke rigtig kunne bruges i andre sammenhænge. Kan I se det? Så når man ligesom bygger ting op, også selvom man lige starter ud, så det er ligegyldigt, om man lige starter ud, eller man sidder og har en hård eller medarbejder, der står på skødet af en, og man ligesom, som en del af mine kunder gør, egentlig prøver at bygge en form for databank, hvor medarbejderne egentlig kan gå ind og søge efter det, som de har brug for at spørge om, i stedet for at afbryde hele tiden. Så det her med at tænke smart, jeg tænker i, at alt det, du laver, alt det, du producerer, det er aktiver. Altså aktiver, som du kan cashe ind på igen og igen. Så når du sådan at du har, altså det er jo også meget moderne i dag, genbrug og bæredygtighed, og det synes jeg også, du skal tænke ind i dit arbejde og dine arbejdsprocesser, og sige, jamen de ting, du ved, som kan bruges på mange forskellige måder, og nu kan jeg tale ind i undervisningsverdenen, men det kan jo for eksempel være, hvis du laver en video, så er det meget godt at lave den video, sådan at den er evergreen, så du ikke siger på mandag klokken et eller andet, eller på søndag, eller du siger, når du har en undervisningsvideo, så siger du, at det kan du så få sparring på
hvad ved jeg, engang havde jeg noget, der hed Open Office. Det sluttede mine videoer med. Det var ikke skide godt, når jeg så ikke ville have Open Office, men så skulle jeg til at lave hele dynen om. Eller hvis man, som nu har vi lige for eksempel jeg skrottede hele min undervisningsportal på et tidspunkt, fordi at alt det kom til at hænge i, at altså vi var så skolet, alle var så skolet i, at jeg skal nå alt det her, jeg skal observere alt det her content, jeg skal gøre alle de her ting. Så skrottede jeg det hele, fordi at igen tilbage til, det er ikke metoderne, og det er ikke de der ting, du kan lære, det er det der med, hvad er det, du vil have, og så gøre det rigtige, der bringer dig derhen. Så jeg skrotter det hele. Nu har jeg bygget op igen, fordi at de kunder, som jeg har i dag, de kan sgu godt finde ud af det her, og de er meget hooked på, at det er sådan her, vi arbejder, og de er også hooked på, at okay, så nu ved jeg, at jeg skal bruge det her, så går jeg ind og finder ud af det her, ved at gå ind i contentbasen, men det er ikke fordi, at det er contentbasen, der styrer, det er faktisk den plan, jeg har lavet, der styrer. Men det er det her med virkelig at tænke ind i, at de ting, som du laver, at de kan bruges i mange forskellige sammenhænge, så du kan genbruge det, sådan at når du har gjort tingene en gang, så skal du ikke opfinde en dyb tallerken igen. Så for eksempel sidder og uddelegerer til en medarbejder, så kunne du eksempelvis optage det, du uddelegerer på en loom eller et eller andet, og så kan medarbejderen jo, så kan du lave en database, og så kan medarbejderen for eksempel gå derind og finde det hver gang, eller hvis du får en ny medarbejder, jamen, så ligger det hele derinde. Så ved jeg godt, ting bliver forældet og så videre, men anyways, så genbrug, altså sæt det op til genbrug, og det er også det med at bygge smart. Og så også meget genbrug, når du skal nogle nye ting, så prøv at kigge på, hvad har du allerede. For eksempel de opgaver, I har fået, både i går og I får i dag, det er jo selvfølgelig genbrug af noget af det, som jeg giver til mine kunder. Bare lige med et lille twist. Selvfølgelig er det det. Det er jo ikke noget, jeg har siddet og opfundet, altså fra scratch. Det er jo noget, som jeg bruger til daglig. Så kan det godt være, at jeg lige har givet det en ny titel eller et eller andet, men det er jo det, ikke? Altså det der med at tænke ind i, altså hvad er det egentlig? Altså hvordan kan jeg sammensætte tingene på forskellige vis, så jeg egentlig bygger smart? Og så er det jo også noget med at bygge med sammenhængskraft. Og jeg kunne lige tænke mig at prøve at vise et eksempel. Og det her det er jo bare et eksempel, og det er bare et eksempel fra min virksomhed, hvor jeg jo sælger altså strategisk frihedssparing og undervisning. Men den måde, som jeg for eksempel har bygget mine produkter op på, det er også sådan i den traditionelle tilgang til undervisning. Så siger man jo, at man har et kursus her, og så har man kursus her og et her, og de er alle sammen bygget op af nogle forskellige moduler. Og inden man har set sig om, så har man jo nærmest 47 forskellige produkttallerkener. Men den måde, som jeg arbejder med det på, det er, at jeg siger, okay, så jeg ved, at jeg tager mine kunder fra A til B. Jeg ved også, at der er forskellige niveauer. Altså hvis man lige starter ud, hvis man har haft sin virksomhed i nogle år, hvis man har haft sin virksomhed i mange år, hvis man er klar til at skal exit, forskellige ting skal. Men alt i alt, så har jeg ligesom sagt, at alt det her, det er byggeklodser. Det er byggeklodser inde i min forretning. Og så har jeg bygget alt det op, som er herinde. Og nu, jeg går ikke i detaljer med det, men det er bare lige for at illustrere, hvad det vil sige at bygge smart. Fordi jeg blev træt af den her tænkning af, at man skulle have, altså hver sit produkt heroppe, det vil jo kræve også hver sin markedsføring. Så jeg har bygget det op med sammenhængskraft, så jeg har sagt, at det her, det er sådan, det byggeklodser. Og så kan man sige, for eksempel så har jeg et kursus i, hvordan man bygger et AI-team. Det er 2 dage, og så har jeg noget omkring altså category of one, jeg har noget med selvledelse, jeg har noget med kommunikation, jeg har mange forskellige ting, teamledelse, alle mulige ting. Så får jeg en kunde ind, og så siger jeg, jamen kunde, du er her, og du har faktisk brug for det her. Så kan jeg gå ind og sige, jamen den her kunde har brug for eksempel at komme på AI-team, så har kunden brug for category of one, og så har kunden brug for noget med selvledelse. Så kommer der en anden kunde ind, så kan jeg sige, jamen den her kunde har brug for category of one, og så har vedkommende brug for noget hernede og noget hernede. Så kan jeg sige, jamen så kan jeg selv sammensætte de her byggeklodser. Der er altså ikke noget med i mit undervisning, at det er modul 1 eller 7 eller et eller andet. Men jeg kan ligesom plukke det, fordi så kan jeg også hjælpe mine kunder meget bedre. Og så har jeg gjort det til en vane, at jeg altid starter med at give mine kunder, som er et sted, hvor at de allerede, hvis de har et eller andet, så starter jeg altid med en VIP-dag, sådan at de faktisk på en dag når det samme, som de ville kunne,
på et 3 til 6 måneders kursus et andet sted, hvor de sidder i en gruppe, eller sidder en til en fra session til session. Og så har vi nogen, som starter helt ud fra scratch, hvis de skal finde ud af, hvad de skal sælge. Så kan det godt give god mening, at det er over en tid, så er det nogle individuelle sessioner, vi starter ud med. Men ellers, så kan man sige, at jeg kan have kunder, som for eksempel kommer på 2 gange live-dage, hvor de lærer at bygge et AI-team. Og de kan være på nybegynderstadiet, de kan være på skaleringsstadiet, de kan være på vækststadiet, men de kan faktisk alle sammen komme der, og jeg kan faktisk også sælge det her kursus til nogle nye. Og det vil sige, at de 2 dage, som jeg har i min kalender, jamen dem kan jeg egentlig hive forskellige kunder ind fra. Jeg kan også bruge det til at få nye kunder ind i butikken, som så møder nogle af de gamle, som så bliver interesseret i at købe noget mere, fordi det er pis godt. Det er pis godt, det vi laver. Så, men kan I se, altså det her med, at man ikke bare har 37 forskellige produkttallerkener, som man alle sammen skal markedsføre, men man har for eksempel et sammenhængende produktsetup. Og nu er det jo bare lige et eksempel fra min forretning. Altså det kan være, at hvis du er tømrermester, så skal man selvfølgelig tænke lidt på en anden måde. Men det er igen det her med, og det her det handler ikke om, hvad for en verden du er i, men det her det er for at vise, og det her med, hvis du bygger det sådan evergreen, og du bygger det med sammenhængskraft, så har du nogle andre muligheder i forhold til din egen frihed, fordi hvis nu jeg sagde, at alle de her, de indgik, der skulle indgå nogle live-dage for eksempel, og det var ikke, altså, så kunne jeg jo komme til at holde de her AI-dage rigtig mange gange, i stedet for at holde det hver 3. måned, så kunne jeg komme til at holde det nærmest hver måned, eller hver 2. måned. Så nu er det jo mig, der styrer, hvornår vil jeg have det her i kalenderen. Og når jeg så får en kunde ind, hvis kunden starter i vores 6 måneders forløb, så er det jo, så kan man sige, at rigtig mange har faktisk vil gerne lære det her med at bygge AI-team, og det er også, det er pis godt. Men så er det jo lige meget, hvad kan man sige, om det er det, som de kommer på først, eller om de kommer på noget andet først. Og så er det jo det her med, når man laver en plan, jamen, så er det nemt, og det er skalerbart, og man behøver ikke at have 47 ventelister, eller booke lokaler, der ikke bliver til noget, eller et eller andet. Så det er i hvert fald sådan som jeg har valgt at gøre det. Og det betyder også det her med, at når jeg nu har lavet alt det her, jamen så kan jeg jo sælge det som en del af mit 6 måneders forløb, men jeg kunne også vælge at sige, nu vil jeg bare sælge Category of One som en klods i et særskilt kursus. Det kan jeg jo også. Så det er sådan, hvad kan man sige, det er meget fleksibelt, og det vil jeg gerne opfordre dig til. Når du tænker i at bygge frihed, så skal du tænke ind i, hvordan vil jeg gerne have min kalender skal se ud. Og så er det jo den, der ligesom skal styre, hvad kan man sige, hvad det er, som du tilbyder. Altså den måde, du tilbyder tingene på. Fordi det er jo igen det der med, at det skal matche det liv, du gerne vil have. Så hvis ikke jeg havde det her, jeg gider for eksempel ikke at være all over the place på sociale medier hele tiden eller et eller andet, men hvis jeg havde 20 forskellige produkttallerkener, så skulle jeg jo være det hele tiden. Og det betyder jo også, at hvis jeg skal ud i en virksomhed og lære dem at blive category of one, eller jeg skal lære en afdeling at stoppe med at knokle, jamen så har jeg jo stadigvæk mit content, som er evergreen, som jeg kan tage afsæt i, og så bare bære det ud i en anden kontekst. Så det er jo det her med at tænke smart i det, og også tænke smart i, at hvis man har nogle ting, som man synes, man hele tiden bliver afbrudt med, eller et eller andet, så får bygget en infrastruktur, der gør, at det simpelthen stopper. Stop. Done deal. Så det er sådan ligesom, det er sådan ligesom, hvad kan man sige, det her med at bygge, og igen, så er der selvfølgelig meget mere i det, og der er også meget mere i, at rigtig mange tænker, at når jeg skal bygge noget, så skal jeg nærmest, så skal jeg jo opfinde noget nyt, hvor at det, som jeg altid synes er den fedeste måde at gøre det på, det er at kigge på, hvad har du allerede skabt, og så ligesom tage udgangspunkt i det, og bygge videre på det, eller bygge op på det, som du allerede har skabt, fordi jeg garanterer for, når du kigger på dig selv, så har du ekstremt mange ting, og det er ligegyldigt, hvor du er henne, så har du ekstremt mange ting. Og Amalie, hun spørger, betyder det, at der er løbende optag? Ja, løbende optag er fantastisk, fordi så kan du jo også lave evergreen markedsføring, hvor du bare kan få 5 kunder ind hver måned, for eksempel, i stedet for at du skal lave lanceringer og være i fald eller fald, om du får nogle kunder eller et eller andet. Det giver jo et meget roligere arbejdsliv. Sådan har jeg det i hvert fald med det. Og det betyder også, hvad kan man sige, at den måde, som jeg har struktureret mine produkter på, det er også, at
der ikke nødvendigvis er den samme rækkefølge for alle, men det betyder også, at man godt kan starte med noget, og så kan man hoppe til det næste eller et eller andet. Vi har for eksempel vores tirsdagsworkshops, der mødes alle vores kunder, og der får de så enten individuel sparring på telefonen ved mig og Søren, og så har vi ligesom det her med, at vi hele tiden holder dem til, jamen, hvad er din plan, og hvor er du henne nu? Sådan at vi sikrer, at de hele tiden bliver konfronteret med, at der er sammenhængskraft i de ting, de gør, sådan at det ikke afviger. Så vi hele tiden får dem sporet ind på den rigtige vej, men det er ikke os, der ligesom siger, nu skal du dit eller noget, men vi stiller spørgsmålstegn ved. For eksempel havde jeg en kunde, som havde sagt, at hendes definition af strategien, det var, at hun ville ud og have, ud af nogle virksomheder, og det var en rigtig god idé for hende. Og så næste uge, så siger hun, jamen jeg har også slået 4 kurser op, og der er ikke nogen, der har købt den, og så siger hov, 4 kurser, men hvad var det, du sagde sidste uge, du ville? Gud, så er hun kommet off track, så det er det der med sådan lige at komme tilbage. Så det er der noget i. Men nu skal vi til noget her. Og jeg kunne godt tænke mig lige at læse noget op her for dig. Og når jeg nu læser det her, som er indledningen til den opgave, som du får i dag, og som du får om ikke så længe, så er det, når jeg læser det her, så må du godt tænke over, at jeg siger forretning, men du må også godt tænke livet generelt, når jeg læser det her. Så det jeg læser nu, det er, det største spild i en forretning er ikke penge brugt på marketing, kurser, unødvendige ting eller løn. Det er, når ejeren selv spilder sin tid på de i gåseøjne forkerte opgaver. Som forretningsejer er det dit vigtigste job at sætte retningen, så hele virksomheden bevæger sig samme vej, at lukke eventuelle aftaler, der løfter dig til næste niveau, at fjerne de forhindringer, der holder dig, dit team tilbage, og alt andet, det tilhører andre, eller for eksempel AI. Fordi hvis du er alle steder, så er du ingen steder. Og store virksomheder, de kollapser sjældent, fordi markedet ændrer sig fra den ene dag til den anden. De kollapser, fordi lederen mister fokus. Hver time du mikromanager, det er en time, du ikke bruger på at skabe vækst, fremtid og frihed. Du får nemlig ikke løn for, hvor mange timer du knokler. Du får løn for, hvor dine timer rent faktisk lander. Og derfor så er lederskab ikke at røre ved alle opgaver. Sorry til dig, der skrev i chatten, du har lyst til at rykke det ud af armene på dine medarbejdere. Men det er at vogte din kalender som det mest værdifulde, du ejer, og kun investere din tid der, hvor det rykker din virksomhed fremad. Så spørgsmålet er du i gang med at bygge som en CEO, eller drukner du i opgaver, der burde være andres eller værre, som du slet ikke burde have? Det her, det er jo også direkte, hvad kan man sige, overførbart til dit liv. Altså hvis du nu også, nogle gange så når vi har rigtig travlt i vores arbejdsliv, så har vi også rigtig, rigtig travlt i vores privatliv, og får sagt ja til helt ekstremt mange ting, som vi ikke skal sige ja til. Jeg havde for eksempel en kunde, hun er virkelig travlt, ikke? Og det er også nogle gange sådan, at hvis man spørger en travl person om hjælp, så siger de ja, fordi de havde næsten ikke tid til andet. Men hun er rigtig, rigtig travl, og selvom hendes omgangskreds går rundt og siger til hende, nu skal du huske at passe på dig selv, så er det også dem, der stadigvæk spørger hende om alle mulige ligegyldige opgaver, som hun ikke lige kan lave det, fordi hun er jo så god til det, og et eller andet. Og det her med at bruge sin tid rigtigt, det er simpelthen nøglen til, at du kan begynde at bygge frihed. Og det her, det er jo, som jeg siger, ikke bare i dit arbejdsliv. Det her, det gælder jo også, hvis du arbejder i en gruppe af medarbejdere. Det gælder jo en stor virksomhed, det gælder en lille virksomhed. Det gælder jo også, hvis du er dig selv. Altså hvis du er alle steder, jamen, så er du ingen steder. Altså det er jo det her med, where focus goes, energy flows. Så hvis vi hele tiden er all over the place, så er det sådan lidt ligesom, at vi planter nogle frø, og så skinner solen lidt her, og så skinner solen lidt der, og så er der nogle frø, der dukker op. Eller hvis vi virkelig vil skabe forandring, så er vi nødt til at være i det, og have det her forstørrelsesglas, som vi virkelig holder på de ting, som virkelig flytter noget, så vi kan skabe en brand. Det er jo det, som gør,
en stor forskel. Så er der sikkert nogle af jer, som igen allerede har hørt om det her, og det gør ikke så meget. Det er jo igen ikke noget, som jeg har opfundet, men der findes den her regel, som hedder 80-20-reglen. Og da jeg i sin tid sad tilbage på Danish Crown, hvor jeg var en af de første kvindelige chefer, der lavede jeg mange analyser op fra 80-20-princippet. Og jeg kan huske, at jeg lavede en kæmpe analyse af, hvor vi egentlig tjente vores penge. Og det var sådan, at vi havde helt vildt ekstremt mange varenumre. Og når vi gik ned i det, så var det faktisk fuldstændig korrekt, at 20% af alt det, som vi solgte, 20%, det gav 80% af indtjeningen. Og det var faktisk også det, som vi brugte mindst tid på. Det var faktisk de der 20%. Så hvad tror du egentlig, der ville ske, hvis du begyndte at fokusere rigtig meget på de der 20%, som faktisk virkelig flytter noget, og sked lidt mere på de der 80%, som egentlig bare er nice to have. Og så kan der jo virkelig komme alt det her op med, at jamen, og så skal jeg til at tage stilling til det og sådan noget. Men det jeg egentlig siger til dig, det er, du skal faktisk arbejde mindre. Du skal faktisk have færre opgaver. Lige nu, der har du måske, du synes, du har en kæmpe liste af ting, men du skal faktisk have færre opgaver for at tjene mere, for at få mere frihed, og faktisk også for at få skabt noget, der har sammenhængskraft, så du kan få det liv, som du gerne vil have. Hvad tænker du, når jeg siger det her? Smid lige en kommentar, så jeg kan se, at du stadigvæk er med. Og når man så går ind i det her med 80-20, og man begynder at bygge virksomheder, man begynder at bygge systemer og sådan noget, så er det også, så er der en anden ting, som jeg godt kunne tænke mig at dele med dig, som jeg også deler med mine kunder, og som jeg hele tiden, hvad kan man sige, holder dem op på. Ja, Heidi, det kommer vi til lige om lidt. Vi kommer til, hvordan I sorterer fra, for det er nemlig opgaven, som I får. Men det er også den her med at begynde at tænke i, at 80% er nok. Så når vi skal bygge systemer, når vi skal have medarbejdere, når vi skal have ting, vi skal alle mulige andre ting, så skal vi faktisk vende os til, at 80% er nok. Og som jeg har startet med at fortælle den her historie om bådbyggeren, så var det jo sådan, at når den her opgave jo egentlig, altså kunden havde jo faktisk, inden han selv begyndte at have fingrene ned i det, havde faktisk været forbi og havde sagt, at det her det var skide godt arbejde. Og så kommer ejeren og laver det om. Fuldstændig spild. Så vi skal faktisk også vende os til at tænke, at 80% er nok. Altså, og jeg ser det igen og igen. Jeg ser det her med, at vi vil, inden vi, altså hvis man nu for eksempel starter sin virksomhed, jamen inden jeg lige, går ud og prøver at sælge det her, så skal jeg lige have alt det her på plads, jeg skal have den perfekte salgstekst, jeg skal have den perfekte, det perfekte det her, og det perfekte det her, og det skal være perfekte hjemmeside og sådan noget. Og der er bare nødt til at sige, det bliver ikke perfekt, fordi du kan ikke sidde inde i din egen lille hjerne og regne ud, når du kommer ud i markedet for eksempel og tester et nyt produkt af, hvad vil kunderne så sige til det? Det kan du overhovedet ikke gøre. Der er du nødt til at gå ud og få noget feedback. Så der er det også igen det her med, at 80% er nok. Ud og få feedback tilbage, tilpas igen med 80%, ud og få feedback tilbage, tilpas med 80% igen. Og det kan du jo gøre rigtig mange gange. Men det bliver aldrig 100%, fordi det kan du simpelthen ikke sidde og finde ud af inde i din egen hjerne. Det er det, og det er det, der ligesom er mange, som lidt sidder fast i. Nu skal jeg lige finde en rigtig side. Jeg har jo faktisk nogle ting, som jeg har skrevet på her. Og så når man ligesom begynder at komme ned i det her med, jamen hvad er så de 20%? Så kan det jo også være der, som der virkelig også kommer nogle ting op. Fordi at nogle gange, så de der ting, som er de 20%, det kan faktisk også være nogle ting, som man faktisk ikke rigtig har lyst til at gøre. Det kan for eksempel være, hvis man har en relation, man farvel til. Det er rigtig svært for mange. Så kan det godt være, at man faktisk ikke har lyst til at gøre det, og derfor går og ståler på det.
Det kan også være, at man har en medarbejder, som man godt ved, man skal have en svær samtale med, eller man skal sige farvel til. Det har man jo ikke lyst til. Eller det har mange i hvert fald ikke lyst til. Så der kan godt være nogle af de her 20%, som er det rigtige at gøre, som skaber 80% af resultaterne, men som man faktisk ikke har lyst til. Så derfor er det jo lidt et dilemma, og for mange så kan det også være noget med at sige, at de 20% det er faktisk, at jeg skal gå ud og holde nogle foredrag, eller jeg skal begynde at fortælle på LinkedIn eller Facebook noget mere om, hvad jeg egentlig virkelig brænder for dybt inde, eller hvem jeg er. Det kan jo også være grænseoverskridende, fordi tænk nu, hvis der er nogen, der ikke kan lide en, eller synes et eller andet om en, eller noget. Så det kan også være nogle ting, som man faktisk ikke har lyst til. Så det er faktisk ikke altid så nemt, det der med 80-20, men det er jo det, altså det der med at tage sin CEO Big Pants på, det er jo det, der faktisk gør, at man flytter sig. Også selvom det ikke lige er det, som man har lyst til. Men man kan virkelig også sabotere sin egen succes ved at holde fast i, for eksempel, at tingene skal være perfekte. Altså perfektionisme, det er jo en haute couture udgave af frygt. Men der kan man virkelig sidde fast i, at det skal være perfekt, før jeg gør det. Fordi så har man da det, man lige kan hænge sin hat på. Ja, godt. Så nu vil jeg give jer en opgave, også til, hvordan at I finder ind i det her med, jamen hvad er det så egentlig? Altså hvordan begynder I egentlig at ombygge de her ting? Og allerede med det samme, så er det her med at faktisk begynde at tage handling, og begynde at tage handling på, også selvom man ikke synes, at det er så fedt. Men der er rigtig mange, man kan, uanset om man har en forretning eller ej, så kan man i hvert fald skrotte nogle af de ting, der dræner ens energi og tid på privatfronten, eller hvis man er sådan en, der melder sig til alt på arbejde, hvis man er sådan en superknokler, så kunne man jo lige øve sig i at sidde på hånden og sige, nå, det bliver ikke lige mig den her gang. Det kunne man øve sig i. Man kunne også øve sig i at sige nej, når Moster Oda, hun spørger om festsangen. Så det er sådan noget med, igen, det der med at bruge sin energi og sin tid og sit fokus der, hvor det faktisk flytter hen i det, som vi snakkede om med, hvad er det egentlig, hvad er det egentlig, som jeg vil? Sådan at du kan begynde at allokere tid til og energi til at faktisk bevæge dig i den her retning. Og det kan du faktisk gøre allerede fra i morgen af, når du har lavet den her opgave. Så vil du faktisk begynde på det her, uanset om du har en forretning eller ej, fordi det her det gælder dybest set i hele livet. Ja, og så kan man sige, skråt de 80%. Det kan man jo, men der er jo også nogle gange nogen, som sidder som godt nok har medarbejdere, men som sidder som self-employed i deres forretning. Der er de jo nødt til at få bygget noget infrastruktur, der gør, fordi det kan være vitale ting for forretningen, der gør, at det faktisk kan uddelegeres og overtages af andre. Så nogle gange kan man ikke bare skrotte det, men man skal i hvert fald sigte imod, at man kan uddelegere eller automatisere så meget som overhovedet muligt. Okay, Oliver, kan vi få opgave? Det kunne vi. Skal vi se, om vi kan måske gøre den større. Det kan være, du bare skal fjerne mig. Så kan det være, den bliver endnu større. Nej, det gjorde den ikke. Så vi kan også lige dele linket til den i chatten. Der er en her, der skriver, at jeg har sagt nej til en skolebestyrelsespost forleden. Ja, skide godt. Ja, så er der kun 6 andre poster tilbage. Ja, det er jo det. Hvor i landet er du fra, Maiken? Jeg tænker på din accent. Ej, prøv lige at gætte på det. Hvor er jeg fra? Prøv lige at gætte. Ja, det er ikke sikkert, I kan gætte det. Jeg skal nok afsløre det, men det bliver ikke lige nu, for nu skal vi lige igennem opgaven her. Så jeres opgave begynder nu at faktisk at begynde med det første skridt imod at bygge frihed. Nej, I har ikke gættet rigtigt nu. Men det er faktisk at begynde at lave sådan en lille frihedsaudit, hvis I prøver at klikke ind på linket, hvis I ikke kan se det her på skærmen. Men den starter altså med at begynde at liste alle de opgaver og ting, som du bruger din energi på, tid og energi på, både privat og professionelt. Og hvis du mangler inspiration, så kan du kigge i din kalender, dine sms'er, eller du kan kigge på din track record på sociale medier, og se, hvad har jeg egentlig, hvor mange kattevideoer har jeg set i sidste uge. Nogle ser rigtig mange, spilder tid, men det kan være helt sikkert en udfordring, fordi at det giver sådan det der dejlige dopaminkick.
Men det kan du gøre, og så handler det egentlig om at sige, jamen, nu kigger jeg så på alt det her, og så kigger jeg på det ud fra det her 80-20-princip, og så spørger jeg mig selv, så når jeg nu begynder at liste alle mine opgaver op her, så kan jeg prøve at liste dem op i det her med, altså jeg skal og skal ikke, og jeg laver, og jeg ved godt, jeg skriver grimt, men I har den derude, og jeg laver ikke. Og så kan man jo begynde at spørge sig selv om, så hvis nu, at jeg begyndte at, hvis vi lige bladrer lidt ned i opgaven, så hvis nu jeg, når nu du har det her overblik, og du ligesom har fået lavet den her audit på, hvad er det egentlig, du bruger din tid og din energi på lige nu, så kan du jo begynde at kigge på, hvad vil der ske med din frihed, og selvfølgelig også din økonomi, hvis du stoppede eller uddelegerede alt det, der står i det, du laver, som du ikke skal. Og hvad vil der ske med din frihed og din indtjening, hvis du begynder at lave alt det, der står i skal, men ikke laver? Hvad tror du egentlig, der vil ske? Hvad tror du egentlig, der vil ske? Prøv lige at give mig en bud herude i chatten. Hvad vil der ske med din frihed? Hvad vil der ske med din indtjening, hvis du begynder at lave noget af det, som du skulle? Ja, Heidi, det er svært, men klik på linket, som Oliver har delt her i chatten, så bliver det meget større. Og det er også det link, det får I, eller har I her, så I kan begynde at lave opgaven. Og så kan I begynde at træffe nogle beslutninger allerede nu og sige, jamen, prøv at finde 3 ting fra, som jeg ikke skal lave, som jeg laver, som jeg kan stoppe med, eller uddelegere fra i morgen af. Og hvis man nu er sådan en, der har medarbejdere, og man også er sådan en, der går og gør rent i køkkenet og sådan noget, så kunne det jo være, at man indførte, at nu gider jeg ikke at gøre rent i køkkenet mere, så nu enten så hører jeg en hjælp til at gøre det, eller også får medarbejder en dukseopgave en uge ad gangen, eller et eller andet. Så det er det der med at tænke kreativt i, hvad vil der egentlig ske, og så kan man jo så sige ned i, altså med alle de her ting, som jeg så laver, så kunne jeg jo så begynde, eller så kan du så begynde at kigge på, hvis det er ting, der skal laves, men som du ikke skal lave, så kunne du jo prøve at kigge på, hvordan kunne du ligesom bygge dig ud af det, hvad kunne du skabe, sådan at du egentlig, hvad kan man sige, kan begynde at få det væk fra din tallerken. Og igen, det gælder jo både privat og professionelt. Så er der en, der spørger, hvis jeg ikke har docs, kan jeg så få tilsendt tilgået? Ja, du kan godt. Det skriver Oliver også her. Så det her, det er sådan set opgaven til i morgen. Og så er der den mulighed, at hvis du kunne tænke dig at få min sparring på din situation, så kan du faktisk sende det her ind til mig på mail. Og det står her nederst i dokumentet. Og så kan det være, at det bliver din case, som jeg tager op i morgen. Og jeg skal selvfølgelig nok gøre det anonymt. Men det er faktisk en ret enestående chance for at få lidt sparring på din situation. Og måske nogle idéer til de ting, som der skal laves, men som du egentlig ikke skal lave, hvordan du kunne gøre det anderledes. Så og i morgen, der kommer det jo til at handle om det her med at være category of one. Det kommer til at handle om det her med, hvordan du, fordi det er jo det her med at bygge, altså frihed, det er jo, når man sætter sig fri af konkurrencen, så man kan både tiltrække de rigtige medarbejdere, og de rigtige samarbejdspartnere, de rigtige muligheder, de rigtige kunder, og det er altså det, som vi kommer ind på i morgen. Og der er rigtig mange, der har en vinkel på, hvordan man laver category of one koncepter. Jeg har en helt anden, fordi jeg sidder igen ikke og roder rundt i kun, hvad er det, du allerede laver, og hvordan gør det anderledes, men jeg roder også lidt rundt i, hvem du egentlig er. Fordi der, hvor du er rigtig unik, og det du bringer til bordet, og din mission, det er faktisk det, der gør dig endnu mere unik og skarp, end bare at se, hvordan du differentierer dig i din ydelse. Men det kommer vi mere ind på i morgen, og det er også der, hvis du nu er et sted, hvor du ikke rigtig ved, hvad du skal sælge, så tænker jeg også, at du bliver klogere på det i morgen. Og det er jo tilbage til det her med, at du ikke skal nødvendigvis vælge en niche, men du er en niche, og derfor kan du godt have en ydernisse, som lige nu snakker jeg business, men igen, så kan man sige mastering, building freedom. Det er jo, hvad kan man sige, det er jo gængs. Det gælder jo på mange ting, og det kan bruges alle steder. Det kan bruges i en virksomhed, en afdeling, privat, professionelt, alle mulige ting. Så ja. Så det er
det, som vi kommer til at arbejde med i morgen, og som sagt, så er I velkommen til at sende jeres opgaver ind til mig. Det står nederst i dokumentet med mailadressen, og så kan det være, at det bliver din case, som jeg tager op i morgen. Og hvis du sidder og tænker, nu skal jeg, hende der Maiken, hende kunne jeg godt tænke mig at høre lidt mere om, hvad det er, hun kan hjælpe mig med at tilbyde i sin forretning, så er du velkommen til at booke en samtale på onstock.dk/booking. Så kan vi tage en snak om, hvor du er henne, og om det, vi tilbyder, eventuelt kan hjælpe dig videre. Yes, godt. Det var egentlig sådan ordene i dag. At bygge frihed. Jeg håber, at du har fået noget med herfra, og jeg er fra Maja, og det er jo ganske rigtig lige det østligste af Nordjylland. Så ja. Så giv mig lige et heads up, om du kunne bruge det til noget. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig lige at se her til sidst. Og måske også, hvad det vigtigste er, du tager med dig fra i dag. Det ville være fedt. Jo, jeg svarede på, hvor jeg er fra. Jeg er fra Maja. Ja. Det er også ved at være sent, og nu skal jeg ind og have fodret min søn af. Han har fået lidt foder, men nu skal jeg ind og have ham fodret af og have lagt i seng. Der er en, der spørger, er der begrænsede pladser, samtaler? Altså jeg vil sige, der er begrænset på den måde, at hvis du ikke er afklaret med, at du vil bygge frihed, og du vil i gang nu, så vil jeg sige, så skal du ikke booke en tid nu. Så må du hellere lige bruge lidt tid på at finde ud af, om du egentlig er klar til at gøre noget ved det, eller om du bare vil blive i det liv, du har lige nu. Så respekter gerne min tid. Der er Christine, hun skriver så sødt her. Ja, meget brugbart. Christine, hun skriver, hvis du er i tvivl, om du skal investere i en OnStock rådgivning med Maiken, har du min 5-stjernede anbefaling. Skrap, ja, jeg er mega skrap og motiverende, skarp og assisterende. Gør det. Tak, Christine. Det var da en dejlig kommentar for. Ja, Christine, hun er også pisse sej. Hun er en pisse sej yogadame, som har et koncept, der hjælper dig ud af dine smerter, og hun har den her indstilling, at der er ikke nogen, der fortjener at have ondt. Så hende kan jeg altså også anbefale, at man tjekker ud. Det vil jeg sige. Ja, cool. Men der er rigtig mange, som synes, det er et godt oplæg, og det er jeg rigtig, rigtig glad for, at I synes. Og så håber jeg jo, at vi ses i morgen. I morgen, det bliver for mange nok en kæmpe øjenåbner ud i, hvordan man egentlig kan bygge det her fundament for sin forretning, så man ikke behøver at være på hele tiden, men egentlig kan skille sig ud af mængden, fordi det er jo det, som er svært for rigtig mange i dag. Og hvis man ikke kan skille sig ud fra mængden, så er det jo svært at faktisk tiltrække de rigtige kunder og medarbejdere. Jeg tror faktisk også på, at inden for nogle få år, så alle de virksomheder, som ikke har et formål, som ikke har et klart differentieret formål, jeg tror simpelthen ikke, at de overlever. Altså du kan spørge dig selv, vil du helst købe strømmerne af en, som virkelig havde en passion for et eller andet, som du bare tænkte, fuck det er fedt, eller en, der bare siger, du kan købe mine strømmer. Så det tror jeg virkelig på, at det bliver fremtiden, uanset om du sælger online eller offline. Ja. Godt med fokus på genbrug, så man ikke skal opfinde det samme igen. Ja, det skal man ikke. Cool. Yes. Jamen, så vil jeg sige tak for i dag, og tusind tak, fordi at så mange af jer havde lyst til at bruge endnu en aften med mig. Det er jo som sagt sidste gang, jeg holder sådan et aftenkursus her, fordi det passer simpelthen ikke ind i mit liv mere. Så ja, men jeg håber, vi ses i morgen, og rigtig, rigtig fortsat god aften.